har modtaget en pakke i dag fra Olsenbanden Fanklub. Wow. Og uden at komme til at ødelægge noget, så må vi prøve at se, om vi kan åbne den lidt forsigtigt. Og det tager lidt tid at åbne den her pakke her. Hvad med formanden? Dennis, kan du, vil du have det her? Ja. Riv den af, for fanden. Riv den af. Ja, jeg ser, der kommer noget frem her. Nej. Ja. Bobleplast. Bobler. Den er fandme stor. Ej. Det sagde hun også i går. Forven med de gule sider. Det skal være lidt, vi gør, Martin. Ej, den er sgu da blevet flokbog, den her, de har fået lavet, hva'? Nej, det gør man da næsten ikke. En pæn mand tager en sagt til det her. Nej. Bogen med de gule sider, en Olsenbanden skat. Nej, se, de får deres logo på hernede. Hvor fint. Og logo på bagsiden. Sådan. Så prøver vi lige sådan forsigtigt lige at køre. Man tør jo næsten ikke røre ved bogen. Nej, hvad? Så røg den roligt. Så står den der. Så kan vi ikke åbne yderligere. Lige tag den der lige nipsen. Det er man ikke udlægge noget. Kan jeg også sådan der. Så er der snip. Snap snude. Nej. Ja, der var de 800 kroner ekstra. Duften af ny bog. Duften af Olsenbanden. Skide godt. Lille guldskrivemaskine. Og så bliver vi stående her, mens vi læser højt. Nej. Helt bogen. Ja. Så kan man selv begynde at skrive fra en ende af. Olsenbanden Fanklub præsenterer bogen med de gule sider. Det er, man bestilte. Hvad fed prank. Og lidt indledning. Flot. Hold den nu op. Hold det op. Det er simpelthen det rå. Det er det rå materiale. Ja. Der er et par timers toiletlæsning. Rodekasse. Ja. Gotiske bukser. Have. Vildt. Ja, men skål på det. Men et super fedt projekt, de har sat sig for, og en super fedt resultat, der er kommet ud af det. Det glæder vi os til, og tak for arbejdet.